Med dine egne øjne, hvad skal der til for at få kunderne i tale? Dem, der nu sidder og kigger med og har en Android-telefon eller en iPhone i lommen og siger, aldrig mere Nokia. Altså, hvad er det, du skal ud og fortælle dem for at overbevise dem om, at jeres produkter er de rigtige for dem? Der er ingen tvivl om, at det er et langt sejt træk i den overbevisning. Men vi kan se, at det vi gør, det rent faktisk virker. Vi kan se noget af det, forbrugerne gerne vil have, det er blandt andet bedre batteritider. De går meget op i kamerafunktionalitet, og der ved vi, at vi er på niveau eller foran vores konkurrenter. Så det er noget af det, vi gør. Hvis vi kigger lidt på nogle af de kampagner, hvor vi har været lidt frække marketingsmæssigt, som vi har kørt hen over året, faktisk i samarbejde med Microsoft. Microsoft kører noget, der hedder Smoked by Windows Phone, og Nokia kører noget, der hedder The Lumia Challenge. Det er alle sammen praktiske eksempler på, hvorfor Windows Phone-platformen er bedre end de to andre platforme, som vi kender i markedet i dag. Det er alle de her små dagligdags ting, som man gør mange gange i løbet af dagen, det er Windows Phone-platformen bedst og mest intuitivt og hurtigst til at gøre. Det vil sige, at man kan lettere og mere naturligt gøre de her ting, man gør mange gange i løbet af dagen. Det gør man hurtigere på en Windows Phone. Men det siger du jo. Altså, dem med en iPhone i lommen vil nok sige, at det er hurtigst på min iPhone. Ja, men hvis vi kigger på de videoer, som også er officielle, så er der ikke ret mange af de konkurrencer, som der er en iPhone-bruger, der vinder. Og der er heller ikke ret mange af brugerne, som er Android-brugere, som vinder de konkurrencer. Og det er alle sammen nogle små, simple ting, som at poste et billede på Facebook, eller opdatere en Twitter, eller tjekke vejrudsigten i en by. Altså nogle ting, som vi gør i løbet af dagen, nogle helt simple ting, hvor Windows Phone faktisk kommer ud af de her konkurrencer bedst hver gang. Men nu er der jo så også nogen, der rent faktisk har købt en Lumia 800 og en Lumia 900, eller stod jeg nok ikke i dag, hvis ikke det var tilfældet i hvert fald. Men den får jo, eller de telefoner her, 800 og 900, de får jo ikke den nye Windows Phone 8, men må nøjes med Windows Phone 7,8. Hvordan kan det være? Det er simpelthen fordi, at Windows 8, der er noget funktionalitet i Windows 8, som vi ikke har kunne proppe ind i den nuværende Lumia-serie. Men alt, hvad vi kan få af Windows 8-funktionalitet ned i 7,8 eller den nuværende Lumia-serie, det tager vi selvfølgelig ned. Men der er nogle hardware-mæssige ting, som blandt andet NFC, og der er også noget med en ny processorarkitektur, som vi heller ikke kan gå ud og skifte i de nuværende Lumia-modeller. Men apps og så videre kommer til at virke bagudrettet. Og så gør vi selvfølgelig alt for at få de bedste ting i den nuværende Lumia-serie. Det vil sige, at man kommer til at se nogle af de lanceringer, vi har lavet i dag i forhold på app-siden osv. Dem kommer vi også til at se i Lumia 900 og 800 osv. Hvad er det for nogle ting, vi kommer til at se i Lumia 900? Det er blandt andet nogle af de her nye foto-apps, som vi har set på den nye serie. Det kommer vi også til at introducere i den nuværende Lumia-serie. Og vi kommer også til at se nogle nye ting i forhold til vores lokationstjenester osv. Men en lang liste over alle de features, der kommer fra Windows 8 og ned 7,8, den kan jeg ikke løfte sløret for i dag, desværre. Til jer, der kigger med, vi er i gang med at tale med Niels Skilstrup, der er produktchef i Nokia. Vi sender live fra Nokias hovedkvarter i København i anledning af lanceringen af nye Lumia-modeller. Og det, jeg står med i hånden, det er faktisk en af de nye telefoner, som vi vender tilbage til her om lidt. Men Niels, kan du forstå, hvis man har været ude og købe og bruge 4.500 kroner for lidt siden på en Lumia 900, og du kommer og siger, at den kan ikke opgraderes, nu kommer der noget, der er meget smartere, 920, og den kan i det ene og det andet og det tredje. Kan du forstå, hvis de mennesker føler sig en lille smule kede af det? Er de sprunget på det her Nokia-tog for tidligt? Jeg kan i hvert fald godt forstå udfordringen i forhold til det, man oplever. Men man kan sige, at vi lever nu engang i en teknologisk verden, hvor tingene går ret stærkt. Og vi kender det i hvert fald fra 90'ernes PC-race i forhold til alle de her nye processorer osv., der kommer. Og det ser vi lidt i dag på Android også. At det blev sådan et tech- og spec-race. Og det ønsker vi ikke at introducere. Men jeg kan sagtens forstå, at der selvfølgelig er nogen, der er lidt ked af, at de ikke får Windows Phone 8 ned i nuværende Lumia-serie. Men det gør vi nu engang så godt vi kan, i forhold til at få 7.8'eren spækket med flest muligt. Med mest mulig funktionalitet fra Windows Phone 8. Men lad os kigge lidt på en af de her nye telefoner, som du står med i hånden. Det er jo en flot gul Lumia
920. Og den tror jeg, man kan se der, hvis der holder den her deroppe. Sætter den også, så kan man måske også ovenikøbet også få et indblik i, at den rent faktisk virker. Jeg formoder, der er tale om en slags prototype her. Det er rigtigt. Det er en prototype på Nokia Lumia 920. Jeg tænker, jeg skulle prøve, om jeg måske kunne have den i min lomme. Vil den passe, tror du? Det tror jeg helt sikkert. At, tror jeg. Godt. Niels har desværre ikke nogen på... Nå. Niels, hvad hedder det? Det er jo altså meget fint med den her nye telefon, og den er også godt nok pænt tung. Hvordan kan de gøre en forskel for jer? Hvad skal man sige... Den nye Lumia-serie, eller det er jo næste skridt på vejen i forhold til at få udbredt Windows Phone-platformen. For det første så får den en ny funktionalitet fra Windows Phone 8, men derudover så har vi selvfølgelig proppet en masse Nokia DNA i den. For det første så har vi bibeholdt Nokia vores... Nokia DNA, det skal de have. Hvad betyder det? Nokia DNA er nogle af de her kernefeatures, som brugerne har været vant til i forhold til Nokia. Så rigtig tastatur og en lille skærm? Og... Nej, nå. Men eksempelvis så er Nokia kendt for at lave robuste produkter, eksempelvis, som holder længe. Og det har vi faktisk introduceret i vores nuværende Lumia-serie, og det kommer også til at introducere i den nye Lumia-serie. Det vil sige robuste devices, som hverken knirker og er holdbare i det her polycarbonat, som er gennemfarvet. Det vil sige, taber man produktet, så dukker der ikke en ny farve op. Vi plejer at sige, at vores produkter de ældes med ynde. Og det har de så sandelig bevist, for de har faktisk fundet et hav af designpriser. Specielt det her Fabula-design, som vi kalder det her design. Ja, både Nokia DNA og Fabula-design. Ja, så bliver vi så meget klogere her til aften. Niels, hvad er det primære, der er det nye i jeres telefon her? Kan du prøve at vise noget af det, som du må vise? For jeg kan forstå, at du er bundet på hænder og fødder. Ja, jeg må ikke vise alt i hvert fald, men jeg kan... Hvordan kan det egentlig være? Altså, det er jo mange nok stille spørgsmålstegn ved. Jamen, I har en stor lancering i New York, viser nogle ting, og så kommer pressen og siger, og brugerne og læsere, og de siger, nu vil vi gerne se det, så siger nej, det går ikke. Grunden til, at jeg ikke må vise alt, det er ganske simpelt, fordi Windows Phone 8 først bliver annonceret en lille smule senere, hvor vi får alt at vide om Windows Phone 8. Det her device kører Windows Phone 8, men jeg må ikke vise alt funktionalitet, som der nu er i det her device. Nå, så lad os se noget af det, som du må vise, så trods alt. Men udover, altså designet har fået det, vi kender fra Lumia 800, altså det her buede glas, det er amerikanske Corning, som laver en glastype, der hedder Gorilla Glass, som er sådan en stærk glastype. Ikke, det her, det er anden generation. Prøve at holde det op her, så vi kan se. Altså, du siger, kan man nå at se det, tror du? At den buer lidt. Jeg kan ikke engang se det herfra, men det er godt nok. Over på spidsen her, kan jeg se op i toppen, der er en lille udbuning. Glasset flyder lidt sammen med det her unibody design, som vi faktisk så i Lumia 800. Men lad os sige det sådan, når vi sammenligner den med en Lumia 900, så, altså jeg har nogle gange sagt, at jeg har nogle gange sagt, at Lumia 900, den ligner mest af alt en iPhone, der er puttet ind i en af de der bombers, men det synes jeg ikke helt er tilfældet her, fordi det er jo lidt buer i glasset. Ja. Så ros er det. Det minder meget om det, vi kender fra Lumia 800, bare i en lidt større udgave. Noget af det nye, vi har gjort, det er, at vi har flyttet 3,5 mm jack ind i centreret det i midten af devicet. Det gør brugervenligheden lidt mere, når man lidt lettere, når man nu skal sætte et jack i. Og så har vi flyttet USB-stikket ned i bunden og centreret det i midten. Ja, det var da også på tide. Undskyld, jeg afbryder, men fordi det er da det mest åndssvagt, jeg længere set, at man sætter et USB-stik op i toppen. Ja, det er i hvert fald noget af den brugerfeedback, vi har fået, at folk gerne vil have, at det her stik det sidder nede i bunden og centreret i midten. Og det har vi også gjort på 820'eren, den skal vi sikkert snakke om senere. Men det er altså centreret i midten og i bunden af devicet. Og hvad med SIM-kort? Er det stadig mikro-SIM? SIM-kortet er mikro-SIM. Det sidder i en lille skuffe heroppe, som man lige kan prikke ud med sådan en lille clips, eller sådan et lille værktøj, der ligger i salgsæsken, når vi kommer dertil. Ja, ja. På design-siden der har vi skiftet den her metalplade ud, som vi kender fra Lumia 800 og 900. Den har vi faktisk skiftet ud med et keramisk materiale, og grunden til, at det er blevet til et keramisk materiale, det er, at herinde bagved, der har vi en induktionsplade, eller vi har trådløs opladning, så metalpladen, vi kender, som ligger i produktet fra 800 og 900, den har vi simpelthen måtte skifte ud med et keramisk materiale. Det har så også den fordel, at det faktisk er fuldstændig risefrit. Det, man oplevede på Lumia 800 med den her metaldims her, den blev ridset, det oplever man ikke her? Nej, det gør den ikke. Og det samme knapperne på siden, det er faktisk samme keramiske materiale.
Og det vil sige, at vi har fået den her lidt sorte farve på materialet. Nu snakker du selv om det her induktionsopladning, trådløs opladning, som I kommer med. Det er Lumia 920 født med, det er korrekt forstået, ikke? Ja, det er. Ja. Og kan vi lige prøve at vise, hvordan det virker, altså sådan teoretisk set i hvert fald? Ja, det kan vi godt. Nu har jeg taget en fatboy med her, jeg kan også tage en af de her, nu har jeg ikke taget en ledning til. Men det virker ganske simpelt ved, at man har en plade, som der selvfølgelig skal strøm til, og det vil sige, at... Så den her tager man og sætter et USB-stik, eller et... Nej, det gør man ikke. Ja, der er... Sådan et sjovt stik. Ja, der er et stik til den her, og så placerer man simpelthen produktet ovenpå. Man kan også sågar placere det på siden eller på skrå, og så lader produktet. Men det er ikke med i salgspakken? Det er ikke med i salgspakken, det er noget, man skal tilkøbe siden af som en accessory. Og så har I lavet det her med Fatboy, hvor man kan lægge den til at sove på, og jeg formoder, at man putter den der ind i. Det er korrekt. Der har man altså mulighed for at lægge lade sin smartphone få en lille powernap på en Fatboy. Og igen, der lægger man bare smartphonen ovenpå, og så ligger den så. Men jeg er nødt til at spørge, altså, hvad er meningen med det her? Fordi det er altså meget godt, det ser meget fancy ud. Nu får man altså en Fatboy med en ledning ind i enden, ja, som man har ligget ned siden natbordet. Og så, når man så fremover skal lade op, så går man ned i soveværelset og henter sin Fatboy og sin ledning, og så bevæger man sig op i stuen og sætter det hele til og lægger telefonen ovenpå, i stedet for bare at tage opladet med, så stikker det i. Altså, kan du ikke lige prøve at synliggøre, hvor er det der, det bliver smart? Jo. Hvis det er smart. Allerførst, så de brugerstudier, vi har lavet, fordi det er nemlig rigtig smart, har vist, at jo lettere man gør det at oplade sin smartphone, jo mere lader man. Og det vil sige, at jo større er sandsynligheden for, at man forlader det sted, hvor man er, med en opladet telefon i lommen. Vi kender alle sammen problemet med, at man har sin smartphone liggende på bordet, man har sat strøm i, og så ringer telefonen. Så tager man stikket ud, og man tager telefonen op til øret, og så taler man, og så går man. Nogen går en lille tur, andre bliver siddende på deres plads. Og når de er færdige med at tale telefon, så smider de telefonen på bordet, og så glemmer de alt om, at den var egentlig til opladning, og nu skal vi sætte stikket i igen. Men de brugerstudier, vi har lavet, der har det faktisk vist sig, at sandsynligheden for, at folk de smider den oven på den her ladeplade, den er faktisk større, end at de sætter ledning i igen. Og det vil sige, at vi har nogle brugerstudier, der så viser, at folk de lader mere deres telefon, hvis vi har... jo lettere vi gør det at lade. Men de har gjort batteriet større, 2000 mAh, så burde det vel ikke være nødvendigt at gå og lade den hele tiden? Nej, men der er selvfølgelig også nogle andre fordele, fordi vi har jo lavet nogle forskellige produkter, som har trådløs strøm. Og vi har også nogle caféer rundt omkring, altså vi har et trådløst økosystem, som gør, at når man kommer hen på en café eksempelvis, så vil man kunne sætte sig ned ved cafébordet, og så er der simpelthen indbygget trådløs strøm i bordet, og det vil sige, at man behøver ikke at have sin oplader med i inderlommen. Så det du siger, det er, at vi står ved sådan et bord her, der kunne godt have været noget induktionsopladning af det, hvis vi forestiller os, at vi var på Barrasso eller et andet sted, hvor vi kunne få noget kaffe eller noget vand. Så kunne man lægge den her, og så vil den lade. Og så lader den. Alt sammen meget godt. Hvornår kommer det ud i forretningerne? Det er faktisk sådan, at vi har haft det i noget, der ligner et år i Københavns Lufthavn, og faktisk i nogle af de andre lufthavne. Hvor er i Københavns Lufthavn? I en café, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Men, det er også fair nok. Ja, men det kan vi vende tilbage til. Det kan vi skrive i kommentarfeltet her, hvor det findes i Københavns Lufthavn. Men det er faktisk sådan, at et finsk firma, der hedder PowerKiss, de har installeret det rundt omkring, og de er i gang med at brede det ud. Det er noget, bilindustrien kigger på at få indbygget i de forskellige aflægningsplader, man har, eller pladser, man har i sin bil. Vi kender alle sammen, at smartphonen ligger og roder rundt et eller andet sted, men der kunne lige så godt være indbygget strøm i, sådan så en smartphone den ladet, når man fralægger den sig. Men jamen det er jo fikst nok. Hvad kommer sådan noget her til at koste? For det er jo så ekstra udstyr. Ja, det vender jeg lige tilbage på med en helt skarp pris, men så vidt jeg husker, så kommer selve ladepladen til at koste 149 kr. Så det er ikke den her, det er den, der ligger inde ja, i den her. Lige præcis. Ja. Og så er der en lille mere pris på Fatboyen, hvis man skal have den med. Og I viste også i dag, jeg synes det faktisk er rigtig smart, jeg ved ikke om en af vores små assistenter kan række os højtaleren, vi har stående herovre fra JBL. Der er sådan en blå højtaler, hvor man kan parre den med NFC, forstår jeg. Det er rigtigt. Og man kan få den til at spille. Du viste noget, jeg ved ikke om du kan demonstrere det for os live, eller er det for farligt?
Ja, så skal jeg have noget strøm med, fordi den her, der er nemlig ikke indbygget strøm i. Men jeg kan sige så meget, at den her højtaler fra JBL har indbygget trådløs strøm på toppen. Og det vil sige, at hvis man placerer sin telefon på toppen, så lader den. Men man kan også parre telefonen med NFC, og det vil sige, at hvis man skal have musik ud af højtaleren, så tapper man med telefonen på toppen af højtaleren, og så snakker de sammen. Og så spiller det musik, som måske tidligere spillede på ens Lumia 920, det spiller ud igennem højtaleren. Og så kan man så lægge den ovenpå der? Og så kan man lægge den ovenpå og lade den ligge her. Og ringer telefonen, så tager man den selvfølgelig bare op og taler. Lyden fortsætter ikke ud igennem højtaleren. Men der er også headsets med NFC, forstår jeg. Det er rigtigt. Fra Monster, som også har den her fræk gule farve, som, hvad hedder det? Vi har et samarbejde med Monster om vores Purity-serie. Det var faktisk noget, der startede med første bølge af Lumia devices, og der har vi så fået det, der hedder et Purity Pro headset, som er blevet trådløs. Og det vil sige, at det også er batteridrevet. Og når det er foldet sammen, så er det slukket. Og for at tænde det, der folder man det ganske simpelt ud, så tænder det. Og hvis man gerne vil spille musik ud igennem headsetet, så taber man simpelthen ganske simpelt bare på siden af headsetet her. Og så snakker de sammen. Og så kører det. Og så kører de, så kan man tage sit headset på. Og når man tager sit headset på, så sidder der faktisk en sensor, der aktiverer Active Noise Cancellation. Og det vil sige, at der starter nogle mikrofoner op, som lytter på det støj, der er i et givet rum. Og så forsøger de at lave noget modstøj, sådan, så man får en bedre lytteoplevelse. Og det er også noget, der kommer til Danmark? Det er også noget, der kommer til Danmark med salgstart på de nye produkter. Og så, ikke ønsker at bruge headsetet med, så folder jeg det bare sammen, og så slukker det, og så bruger det selvfølgelig ikke strøm. Men sådan tjekker sådan her sætten ud. Det er rigtigt. Vi har introduceret et nyt touchpanel, der gør, at man rent faktisk kan bruge piger eksempelvis med lange negle. De kan altså bruge neglen til... Så holde lidt højere op, hvis man skal se det. De kan bruge neglen til at scrolle med. Det har hidtil ikke været muligt. Har man et par ganske almindelige handsker, så har man også... Og jeg kan også gøre det med jakken her, og fingeren pakket ind i jakken. Jeg har lige en iPhone her, og lige prøve at gøre det samme med den. Bare lige for underholdningens skyld. Og der sker der... Du havde det ude lidt, hvis det virkede stadigvæk, ikke? Nå, men der skal man altså bruge fingeren for at køre. Hvordan har I lavet det? Det er et samarbejde med et amerikansk firma, som blandt andet går ind og måler lidt på, man kan sige, der kan mærke, at der er et objekt foran skærmen. Der kommer også screenshots i den, så man kan tage et billede af det, man har på skærmen. Det er rigtigt. Det har vi jo glædet os til. Det har vi glædet os til. Det er noget af det, jeg har råbt højt om, og en feature, som jeg ved, at mange af... at de kaliforniske brugere, eller i hvert fald dem, der bruger Apple-produkter, de har været rigtig glade for. Og det er blevet native indbygget, det vil sige, det er ikke en app, man skal installere. Man trykker ganske simpelt på Windows-knappen og kamera-knappen, og så tager den et billede af det skærmbillede, som man nu ønsker at tage et skærmbillede af. Og så gemmer den sig i Fotos. Kommer det også til Windows Phone 7, 8? Til der bliver jeg faktisk et svar skyldig, så men den vil jeg gerne vende tilbage på, så snart jeg kan fortælle mere om Windows Phone 7 8. Inden hvor tiden render helt fra, så lad os lige tage et kig på Lumia 820 også, jo, du har lægget det siden af. Prøv at fortælle mig lidt om, hvad er de primære forskelle på de to produkter? Hvorfor købe den ene frem for den anden? Hvis man vil have det absolute Windows Phone flagskib, så skal man vælge 920, som har indbygget trådløs strøm, som har markeds bedste kamera i forhold til at tage lys ind. Den har Optical Image Stabilization, altså en flydende linse, hvor vi har hængt linsen op. Og det gør, at vi kan tage nogle billeder i praktisk talt mørke, eller vi kan i hvert fald tage mere lys ind end vores konkurrerende smartphone-producenter. Og det betyder, at vi kan tage mellem 5 og 10 gange mere lys ind på billeder taget i lav belysning. Og det vil sige, at vi kan få nogle langt bedre billeder. Hvis man skyder video, så kender man vi alle sammen det her med, at alting bumpler derudad. Og der kan den her linse altså holde sig selv stille i forhold til ens egne rystelser. Så det er selvfølgelig en kæmpe fordel. Det har vi ikke i 820'eren. Så bedre kamera, bedre skærm og større skærm. En 4,5 tommer mod en 4,3 tommer skærm. Så
Har de begge to det her med betjening med handsker? Ja, det har de faktisk. De benytter den samme teknologi. Nu skal jeg se, om jeg kan vise det her med et skjortearm, men jo, det kunne jeg godt. Men de benytter samme teknologi, altså hvor man kan benytte en negl eller en handske, eller hvad nu end det er. Man behøver ikke gå ud og købe en specialhandske for... Der er også snak om i dag på pressemødet, at nu er det så endnu mere flydende, når man bruger den her Windows Phone. Ikke fordi Windows Phone ikke har været flydende før, for det synes jeg, det har, men det skulle bare glide meget bedre. Det var også noget af det, som Android sagde, da Jelly Bean version 4.1 blev lanceret, at nu var det så for alvor blevet flydende. Hvad er det nu, der så er blevet mere flydende i jeres produkter i forhold til jeres andre produkter, der jo var flydende også? Det er blevet endnu mere flydende, og en af grundene er faktisk den display-teknologi, vi bruger. Og det betyder, at de pixels, der hele tiden, når man scroller på en smartphone, så er det faktisk ikke så simpelt, som man måske lige vil tro. Men det her med, at man flytter et UI og får det med og får pixelen til at skifte farve hele vejen op, det er faktisk en kompliceret ting. Og det er noget af det, vi har innoveret rigtig meget på. Og det betyder faktisk, at vi er blevet endnu bedre til det. Vi kalder det Pure Motion. Det er sådan en Nokia-teknologi. Og det betyder blandt andet, at når man scroller på websider og læser tekst, at så får man en mere flydende oplevelse. Og det vil sige, at man vil kunne læse tekst samtidig med, at man scroller, uden at det er sådan noget, det flyder ud eller hakker for den sags skyld. I går der lancerede I en gratis musiktjeneste i USA. Kommer den til Danmark? Det kan jeg desværre ikke svare på nuværende tidspunkt. Det er noget, vi rigtig gerne vil se i Danmark, i hvert fald her i det lokale danske kontor, men det er vi ikke ene om at bestemme. Men vi gør, hvad vi kan for at få den her mixed radio-oplevelse til Danmark, men det vil være noget, vi vil melde ud på et senere tidspunkt. Smart Glass har der været talt om i dag. Kan Windows Phone 7.8 enheder bruge den teknologi? Ja, så vidt der er lige en smule usikker der, men så vidt jeg husker, så kommer Smart Glass faktisk til den nuværende Lumia-serie også. Altså den her funktionalitet, den her app, som man kan installere. Vi kender faktisk Xbox Companion-appen, og man kan sige, at det er den næste generation af Xbox Companion, som kommer til at hedde det her Smart Glass. Og så screenshots, det var vi inde over version 7.8. Der bliver også svar skyldig. Det springer vi også over, ja. Hvornår kommer Windows Phone 7.8 så? Der bliver også svar skyldig. Der kommer en... Der er mange interessante spørgsmål. Ja. 7.8, altså tilgængeligheden af 7.8 og funktionalitet i 7.8 skal vi nok vende tilbage til, så snart vi er klar. Vi håber ikke, der går alt for lang tid. Kan man stadigvæk, eller skal man stadigvæk bruge Zoom-programmet til de nye enheder? Nej, det er eller både ja og nej, fordi har man Windows 8, så snakker den, hvad skal man sige, sømløst sammen, og så behøver man ikke et Zoom-program. Og har man Windows 7, så skal man, ja, der bliver faktisk lidt svaret skyldigt, så der bliver lidt. Vi laver en liste over alle de der mange svaret skyldige spørgsmål, så kan vi følge op med det. Er der T9-tastatur i 820'erne og 920'erne, eller skal man downloade en app? Der er ikke T9, og tilgængeligheden af en app bliver jeg faktisk lidt usikker på, om der findes en T9-app til Windows Phone-platformen. Kan man snakke i telefonen, mens der er opladet strømløst? Ja, det kan man godt via eksempelvis et headset, eller hvad nu det end måtte være. Men det kan man godt ligge og lade på? Ja, det kan den godt. Uden der, hvis vi så før. Ja. E-mail og kalenderfunktioner fra Gmail og Google Kalender, kan det synkronisere med de nye Windows Phone? Ja, det kan det. Der er fuld tilgængelighed af både kalender og kontakter og mail og hvad der ellers er. Vil Nokia Transport virke i Danmark? Ja, den virker faktisk allerede, og vi har faktisk fuld tilgængelighed. Der kommer noget ny funktionalitet, som selvfølgelig også bliver tilgængelig i Danmark. Men ja, svaret, det korte svar er ja. Nokia Transport kan faktisk allerede downloades i Nokia Market til Lumia. Der har været spurgt til Nokia og miljøvenlighed. Det har man slået på en gang tidligere. Er der noget sådan miljøvenligt over de nye produkter, eller er det ikke det, noget, der er så hot længere at snakke om, når det ikke er klimakonference i København? Nu har Nokia faktisk vi har ikke annonceret specifikke, hvad skal man sige, klimavenlige eller specielt miljøvenlige produkter. En del af Nokias DNA, det er faktisk at være miljøvenlig. Og det vil sige, at hele vores produktportefølje er så miljøvenlig, som vi nu kan få den. Vi har de sidste
6 år, tror jeg, at vi har vundet toppet Greenpeace liste over mest grønne teknologivirksomheder i verden, og jeg er ret sikker på, at vi stadigvæk ligger på en klar førsteplads der. Og det er selvfølgelig noget af det nok i DNA, som vi også er vældig stolte over at besidde. Og så er vi ved at have gået tiden, men lad os lige sidst komme ind på, at de to nye produkter, de har LTE 4G. De har fuld support, det vi kalder pentaband, vil sige 5 LTE-bånd indbygget fra salgstart. Men sådan her ser de altså ud, de to nye. Den røde her, det er så altså 820'erne, så har vi 920'erne ved siden af. Og når de så kommer til salg, er jo så stadigvæk sådan lidt, lidt uvist, men fine er de sådan, som udgangspunkt i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, at de ser godt ud. Vi når ikke mere om Nokia og deres nye Windows Phone 8 på i den her omgang, men vi bringer selvfølgelig artikler fra mobilsiden stadigvæk og følger den udvikling, som Niels har beskrevet her og som er blevet vist for os i dag. Og vi tester selvfølgelig også produkterne så snart, at de bliver tilgængelige. Niels Kjeldstrup, tak fordi I måtte komme. Tak fordi at I ville lytte til mig, og jeg må sige et par ord.